Jeg har valgt at tage et kæmpe bolsje i munden, lige før jeg tog kameraet frem. Det var surt. Godmorgen. Jeg har det en milliard gange bedre. Jeg er ikke syg længere, og er det ualmindeligt lækkert. Ja, nu skal jeg lige hurtigt redigere en mikrovlog fra i går. Den handler om pizza. Vi har bil hele ugen, så i eftermiddag så skal vi ud og gå en tur et eller andet sted, fordi der er lækkert vejr i dag. Det er helt vildt. Så super start på vinterferien. Altså, det kan simpelthen ikke blive meget bedre. Godt så. Mikkel har også fået øjne. Så frisk ser han ud. Er du lige stået op? Og Puk har lidt svært ved at forstå det. Mod min vilje, jeg sige. Planen er lidt, at vi skal ud og gå en tur et eller andet. Klokken er blevet 1:30, så ja. Og så har jeg fundet en ny gryde. Jeg ved ikke, om vi beholder den, eller om vi giver den til Louis, men den er i hvert fald super fed. Hvad er den, ikke? Vi har sådan en grydeskæft. Det ved jeg godt. Jeg tænker, Louis kunne godt bruge sådan en. Ja, Louis skal bruge den. Altså, det... Vi skal ikke bruge flere af dem, fordi vi har den størrelse. Lige præcis den størrelse, vi har. Jeg tror, vi giver den til Louis. Så værsgo, Louis. Et stykke ny gryde til dig. Vi er på vej ud af døren. Jeg tror, det kommer til at stå på Moskva Museum i dag. Bare sådan op på toppen, der har jeg ikke været endnu, så jeg slipper det store kamera med. Så vi skal ud af døren. Vi er kommet så langt. Vi har en super sur Puk med. Hun er træt af, at hun skulle sidde ned i bilen sammen med andre. Sådan er det. Pas på, at du ikke bliver kørt ned, Puk. Ja, nu skal vi op og kigge på det her Moskva for første gang. Prøv lige at se det her. Det er altså en helt sindssyg udsigt, der er herfra. Desværre er der ikke så meget vind i dag, så det giver ikke så meget mening at skyde noget timelapse. Det ser fandme vildt ud. Ja, vi er kommet op til Moskva. Hugo har været løftet op. Puk synes, det er varmt. Og de står kluder og ergoterapeut ting. Nu må vi se, hvor længe vi bliver heroppe. Jeg skal ud af døren hjemmefra lige om lidt faktisk, for jeg skal ind og se Deadpool, så det glæder jeg mig lidt til. Og kors var der mange mennesker heroppe egentlig, sådan i forhold til, hvad jeg havde forventet. Nu har vi været heroppe på toppen lidt. Nu skal vi ned og kigge på den hollandske skole. Og ja, Puk var ned og klatre. Der må være et klatrestativ dernede, vil jeg tro. Børnene er helt dernede. Langt væk. Klap, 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 klap. Der er blevet beskåret et par småtræer her. Bare sådan lidt. Gang i børnene, det må man sige. Men, her skulle vi have haft vores bryllupsik. Var det her? Ja, det var her, vi skulle. Faktisk var det her, vi skulle have haft vores bryllups, frokost, middags ting. Men det regnede, så vi tog hjem til os i stedet. Og vi er apparently gået ned til fårene. Også en del af udstillingen herude på Moskva. De har et kæmpestort frilandsområde. De har et kæmpestort frilandsområde, hvor der er alle mulige ting ude. Det er super fedt. Der ligger noget stenlanderhus derovre. Her er der noget, hvad er det? Ah! En stenkiste fra Østhimmerland. Det er så det her, apparently. Og dernede er der får. De er sådan lidt grinerende, dem her, fordi den synes jeg er okay. Indtil en vis grænse, så vil den bare gerne lidt væk. Kan du se, Puk? De går altså bare væk fra mig, de gider ikke snakke. De gider ikke engang have, at man kommer tæt på. De kunne simpelthen ikke skide mig et meget længere stykke, hvis de prøvede. Den har literally lige skidt mig et stykke. Lige der. Åh, jeg var lidt spændende alligevel. Eller så var der bedre græs herovre. Altså. Men den, der kommer der, den vædder. Altså. Hvor er du fin. Og Puk er på helt sikker afstand helt dernede sammen med sin mor, fordi puha, de er farlige. Hvor var du for det? Det her. Det er noget, jeg kalder for en vildt.
Vi er på vej hjem. Puk har været den små hysterisk. Men jeg er ikke hysterisk. Små hysterisk. Ja. Nu skal jeg lige skynde mig at have et bad, når vi kommer hjem. Så skal vi skubbe børnene i bad. Og så skal jeg faktisk med en bus. Fordi Deadpool. Jeg er sikker på, at jeg har sagt det før, men Folmer, han er fandme mærkelig. Der var ikke nogen, der kælede med ham. Så nu vil han ikke lige spise noget, eller? Så er du blevet æget. Så kan du godt gå over og spise. Så er det meget. Du er kraftedet bag med en mærkelig kat, Folmer. Jeg er ham den heldige, der har fået lift ind i byen af Karoline. Så er jeg fri for at tage en bus, og så har jeg masser af tid til at købe slik, fordi jeg nægter at betale 50 kroner for en bus slik. Så yes. Se, så hjælper han en lige videre med at skubbe hende på røven. But why? Puk er blevet fuldstændig selvsving over det, men det slet ikke være det. Altså, der er virkelig dømt preteen for fuld smadret heromme bagved. Raging hormones, og hun har ingen anelse om, hvad hun skal stille op med. Det er lidt sjovt. Vi skal ind i Deadpool. Vi har en masse mennesker med. Inklusiv en Jørn, der står bag ved telefonen og slikker sig om munden. Meget hyggeligt. Det skal nok blive godt. Sæt i gang. Fucking awesome chili. 10 ud af 10. Altså, seriously. Okay, fuck it. Deadpool, det er den bedste film, jeg har set til dato inden for Marvel-universet. Hold kæft, hvor er den fed. Se den. Jeg er på vej hjem. Det var med min fed film. Altså, er du helt sindssyg. Ryan Reynolds har overbevisende spillet Deadpool. Wow, jeg kan ikke anbefale den nok. Jeg har en Mikkel, der sidder og venter derhjemme, så jeg håber, at bus kommer snart. Fordi, du tossede dig godt. Altså, virkelig februar kom. Så jeg har taget to sweater på. Jeg er glad for, at jeg havde en ekstra sweater med. Nå, bus, tak. Godt, så jeg er kommet hjem. Det var forfærdeligt koldt. Det var en super fed film. Jeg har lige taget et spil mod Mikkel og fik klø, fordi jeg havde spillet en counter til den, jeg spillede. Så han er blevet javlet ovenpå, så vil jeg lige rydde i køkkenet op, og så vil jeg gå i seng. Så vi ses i morgen. Der blev godt nok lyst. Øj. Sådan der. Så ser jeg normalt ud. Vi ses i morgen. Folk var så slet ikke lige sådan noget. Ja. Jeg tror ikke, hvis I gerne har vores vand. Kig og tegne, Fylde. Vil du ned? Jeg mener, at jeg ikke gerne vil.